Vi gjorde det. Vi har gennemført Way Out nu. Jeg vil den her vej. Ej. Nu er vi ude, mand. Det er mega godt. Hvad så? Er det så nu, du rager skægget af, og du så har en anden vild plan, for du gjorde det ikke ind i fængslet? Der var ikke nogen blueprints på den hage her. Oh, find Leo. Leo! Find Vincent. Du er... Hallo? Leo! Hallo? L2. L2. Sker der nærmest ikke noget ved? Du står lige her, jo. Kom nu her, mand. Du er mega langsom. Jamen, hvad er du? Her. Helt sidste afsnit, der sænker du også. Det er din tur. Jeg har dårlig knæ. Ah, jeg synes, du er vant til det nu. Det er din tur. Jeg har gjort det der helt... Okay. Jeg troede, vi skulle lade dem med knæene. Nu skal jeg bare snuse til dig igen her. Ja, ja. Så må du se, om de dårlige knæ kan det der, ikke? Au. Nej, jeg er gammel. Nej. Hvad skal du lave som det første, når vi ligesom kommer ind til civilisationen? Jamen, jeg skal tage en bus til Zihuatanejo, og så skal jeg bare lige have en lille båd. Har du ikke alle mulige millioner gravet ned? Sådan! Det er rigtigt. Det er det, der skal ske. I hvert fald knæet dårligt. Trykker jeg på det. Au! Det var lige det, jeg blev taget af ham, der er den store inde i fængsel. Løb nu! Løb nu, Vincent! jeg skulle ikke have gjort det. Ej. Skulle aldrig have gjort det. Wait. There are cops everywhere. Keep your head down. Nej. Bare lige ikke have hunden med. Keep your head down, man. Tror du ikke, jeg kunne være en god næsedobbel for skuespillere, sådan, hvis de lige mangler en? Du kunne donere din næse... En næse, der fylder lidt mere i billedet. Okay, er du klar? Ja. Det er dig, der fører an det der med lys, det er ikke så... Jeg skal nok... Nej, det ved jeg ikke. Nej. Nu! Sådan. Så er vi så gemt. Du skulle kunne gemme dig af de her buske. Kan vi ikke bare lave takedown på de der? Skal ikke lave takedown? Det er jo politi, de passer bare deres arbejde. Skal ikke bare slå dem ihjel? Men vi passer også bare vores arbejde, ikke? Altså, vores arbejde er at slippe fri. Kom, Elias. Herover. Og dig, hvad er herovre? Pas nu på. Hvor er du hen? Hvor er du hen? Kan jeg komme over den der, eller hvad? Jeg er herovre. Hvor er du hen? Jeg er inde i en busk. Freeze! Nej, det var ikke mig! Nej. Det var ikke mig. Jeg stod ikke der. Det gjorde jeg ikke. Det var ikke mig. Alle kunne se, det var dig, El. Nej. Prøv nu at høre her. Hvis du havde gjort dit arbejde godt nok med ikke at stikke væk fra mig. Vi kommer aldrig igennem det. Du skal jo tage mig i hånden og så sige, herover, det er den vej, vi skal. Så løber bare og siger, nu er jeg fri. Kom den her vej, El. Vi skulle kunne gemme os i de her buske. Bliv her. Jeg kan ikke se dig. Bliv her, bare stå stille. Jeg kigger på din skærm nu, okay. Ja. Så kan jeg se, jeg kan se dig. Er du klar? Nu. Ja. Det var tæt på. Det var overhovedet tæt på. Er du klar? Nu! Ja. Kom så! Elias! Det er også nu, du er så meget lavere end mig. Nu! Stop, El! Stop! Freeze! Ja. Vi kommer aldrig igennem det her, mand. Vi kommer aldrig igennem det her. Jo. Hvor er du hen? Ja, rolig. Du sidder ved stenen. Okay. Jeg er lige... Rolig, Elias. Nej. R2. Dræb ham. Jeg dræber mig ikke, når jeg trykker R2, desværre. Tag hans lommelygte og lyser i mit hoved og sige, da, se hvordan du er lige der, altså. Nu! Jeg er jo slet ikke i derheden af der. Sådan. Fedt, mand. Vi gjorde det, mand. Hvor? Jeg kan høre hundene. Hundene havde fundet os lige med det samme. Jeg tror også. Nej. Nu. Og hvor er du hen? Jeg er løbet. Jeg er videre. Gik du den her vej derovre? Ja. Elias, du skal ikke dø, vel? Elias! Gav mig lige her. Jeg gør ikke. Du skal sige, når jeg skal gå. Gå ikke nu. Okay. Okay, du kan også bare blive fanget, og så slipper jeg væk. Så kan du bare komme, og du kan bryde mig ud, jo. Elias. Nej. Du kommer aldrig fri med det der græs der. Så er jeg nu her. Hvor er du henne nu? Jeg er herovre. Jeg kan ikke se dig, mand. Er okay. En forkert busk? Det var en forkert... Nu! Ja, der er en lige ved mig. Nu! Jamen, han står lige her ved siden af mig. Hallo, du kan ikke bare løbe væk på den måde der. Jeg har klaret den. Jeg ved ikke helt, hvor jeg skal hen nu. Jeg tror ikke, jeg skal den her vej. Jeg prøver lige at gå ned her. Jeg tror også, du skal ned der. Smukt. Ej, det er godt lavet det her, Elin. Jeg tror faktisk, jeg skal over en anden busk herovre. Jeg skal så meget ikke den her vej. Jeg skal samme vej, den vej, du på vej der, tror jeg. Ja, det tror jeg også nok. Det er også, du løber bare væk hele tiden, så det, så er jeg bare væk. Der er en popo, der lyser lige på mig.
Ja, jeg giver mig den her busk herovre. Den er en god busk. God damn weather. God damn weather. Jeg ved ikke, hvor du er henne, El. Jeg er bange, du gider ikke komme. Jeg er to politibetjent herovre. Min taktik må være lidt, prøv at hive bukserne ned på den ene, og så løbe. Ja. God plan, mand. God plan. Åh, der er en popo lige ved mig. Popo, no, don't be that way. Åh, nej. De står bare og lyser, de to der. Hvor, Kim, du kan ikke, du skal komme herovre. Jeg ved, hvor du er henne nu. Fedt, så bliver jeg bare sådan. Ja, jeg skal lige, der er mange popos her lige nu. Nu. Altså, jeg skal måske over på den anden side der. Hvordan? Du er tæt på. Ej, han er ved at lyse på dig, mand. Er der i busken der? Hallo? Jeg har fundet en el herovre. El, vi skal tage de der to, tror du ikke? Vi tror ikke, vi skal tæt på dem, og så tager vi en hver. Jo, lad os prøve det. Vent. Er der ikke en start? Det lyder som om der... Okay. Let's take them out at the same time. Jeg tager ham. Du tager ham til venstre, jeg tager ham til højre. Okay, klar? Ja, nu. Hvad laver du, El? Ej, kom Kim, prøv at se det her. Jeg sagde nu, 3, 2, 1 nu, og så gjorde du ingenting. Du gik jo over og blev opdaget jo. Det var jo ikke en del af planen. Okay, jeg troede, det var helt forfra. Skal vi prøve at se, om vi gik nok bare for hurtigt? Lad os prøve igen. Du gik for hurtigt. Jeg tager ham til venstre nu, du tager ham til højre, ikke? Okay. Er du klar? Ja. 3, 2, 1 nu. Se nu der, El! Vi skal gøre det helt samtidig, ellers så går det ikke. Ja, vi sniger os tæt på dem, og så trykker vi på knappen samtidig. Den tager vi. Bare der ikke er hunden. Ja. Okay, god plan. Vi sniger os ind på dem, og så trykker vi samtidig. Ja. Vi sniger os ind på dem nu. Okay. Er du klar? Ja. 3, 2, 1 nu. Yes! Baby! Sådan, det klemmer. Første forsøg, det er andet tal, ikke? Eller hvorfor tager vi ikke deres regnjakker med, Vito? Det skal vi bruge til senere. Ja, vi kunne godt have klædt os ud som popos. Ja, lige præcis. Vi skal også tage deres sko og sådan noget. Bytte dem for et eller andet. Vi skulle have taget deres pistoler. Ja, hvorfor går jeg efter regnjakken og sko det, før jeg tænker pistol? Vi skal tage deres regnjakke. Ja. Stay in the shadows and they won't see us, man. Hvor skal vi hen der? Vi skal helt sikkert ned til den bil der, så tager vi den, ikke? Nu! Sådan der. Fedt, mand. Og ham deroppe, ham kan vi også lige nappe. Jeg bliver glad for. Ja. 100 p. Tror du, vi skal tage? Jeg har lyst til at prøve. Okay, ved du, jeg tænker, han vender op der. Lad os vente, han går til den anden vej. Elias! Ellers tænk som en blomst, Nu! Er du klar til at se Italian takedown her? Nej. Jeg tror ikke, du skal tage ham ud. Okay, jo. Okay. Baby, mand! Så lige det der! Kom med den regnjakke! Jeg er smuttet. Ses! Han bare går videre. Ses! Her prøver jeg bare lige at gøre noget godt for os begge to. Ved lige at hjælpe os. Du er godt klar, at han har en familie og sådan noget, han skal hjem til, ikke også? Du er sikker, at han har det? Men jeg har også kun gjort ham bevidstløs, altså. Gjort ham bevidstløs. Der er en stor bro herovre, ellers. We'll have to cross that bridge. Og jeg tog ikke engang hans sko eller regnjakke, det må man også sige. Så får han ikke skældet ud af kuglen, når han kommer hjem og har smidt tøjet væk. Der panser lige op, mand. Jeg er ikke sikker på, at jeg går den rigtige vej. Nå. Hvilken vej gik du? Gik du op lige? Ja, det her. Ja, kom med, Elias. Vi skal lave sådan en dobbelt takedown her også. Baby. Det er vi mega gode til. Kom nu, hvorfor går du så langsomt? Jamen, jeg var jo i gang med lige at rekognosere herovre, lige at fjerne ham der. Har du stadig ikke fundet ud af, hvordan man løber? Nej, men jo, nu. Sådan, mand. Okay, så går du til venstre der, og du skal kravle op på den der. Ah, så er det rigtig mig, der skal lave det beskidte arbejde her, hva'? Ja, kom nu bare. Kom, do it. Jamen, jeg er jo også den italienske Daniel Craig, så det er fint nok. Okay, er du klar? Ja. Vil du hen og døre den nu? Sådan, mand. Jeg fik ham først, jeg siger det bare. Første forsøg. Hvor er pistolen af den? Giv mig hans gun. Dammit. Hvordan? Så er det bare den her vej. 100 p. Vi skal over broen. We need to cross that bridge. Det hedder. Der er en bus derop. Den skal vi. Dips på sædet i første. Bridge is coming up. I hope we get across. Bridge is coming up. Yeah, man. We got this. Den her, man. Det kunne vi. Okay, den her vej. Nej, så er der ham med det dårlige knæ igen. Tak skal jeg. Ej, nej.
Kom, okay, så kravler du op i containeren, og så skubber du over, så lader som om, at vi er... Den der politibil, den kan vi så meget nap. Den er sådan, det er sådan en Blues Brothers politibil. Goddammit. Hey, let's go that way. Oh, yeah. Ej, en dårlig idé. Jeg vil tage bilen, mand. Kom, vi skal svømme, vel? No, it's way too high. Too risky. It's way too high, man. Nej, skal vi lave noget med højder? Take that guy up. Take his car. Cross the bridge. Det er en dårlig plan. Ja, jeg har den hele tiden. Don't like heights, man, okay? Det er med en dårlig plan. Nej, vi skal ikke tage... Er du tænkt dig at tage den der? Skal vi prøve det? Vi skal action-packed, ikke? Okay, vi prøver. Det er med en dårlig plan, der. Nu gør jeg alene det. Hvorfor står du også og kigger den modsatte vej, hvor fængslet er? Okay, du kører, du kører. Ja, ja. Ej, dræbte du ham? Nej. This is gonna work. Er du klar over, hvor meget jeg lugter og sved lige nu? Han gik ud som en lys, du. der er ingen, der falder mistanke. Det kommer ikke til at virke. Sidder du derinde? Jeg gemmer mig nu her. Okay, så er det dig, El. Prøv at se, om du kan gøre det, uden at slå for mange ihjel. Ja, jeg prøver. Come on, move. Move already. Go full speed. Ej, ikke nu. Ikke nu. Nej. Nej, El. Så dump det der. Okay. Fed plan. Nej, på et jæk. Den gør vi lige igen. Det var fordi, du sagde, jeg troede, jeg skulle køre full speed, jo. Jeg læste bare, hvad der stod på skærmen. I got 1098. Hvad gider være en 1098 af? Hammer den pedal i bunden. Det var sådan, jeg hørte det. El, du kan også lade mig køre. Nej, okay, det kan du ikke. Nu, du kører forsigtigt. Ja. Og det er meningen, du skal køre ham der til højre over. Det er så bare det, der er meningen. Nej, det er det ikke, fordi så opdager de andre det. Jamen, og så tror der full speed, og så er der Blues Brothers Police Chase. Stay low. Så tænker jeg at køre venstre om, ikke? Stay cool. You got this. You got it. Ja, god plan. Watch out for that car. Ja, prøv at sige, de flytter sig nu, ikke? Det er respekt for mig. Relax, I got this. Concentrate. I got this. Bare vent her. Den italienske Dan Craig, han gør det her. He's too close. Head down and relax. Fine. Hallo, vi kender hinanden. Vi var sammen på politiskolen og sådan noget, ikke? Du kender mig. Hide. Who's that? Who's in that car, huh? Jeg tror... Full speed it! Oh yeah, baby! Nej, El! Hold on! Hvad sker der, man? Put your hands where I can see them! Now! Hvad er det for noget? Hvorfor kører du så dårligt? Kører du under den der bus, mand? Den fylder jo det hele! Ej, og vi kan ikke engang tage den anden plan nu, tror jeg. Det har jeg eddermame med også. Ej. Okay, nu kører du venstre om den der bus der. Ja, jeg prøver bare ud over. Jamen, jeg tror, det er det, du skal. Ja. Ej, det er lige så snart, man giver dig muligheden for lige at bestemme noget der. Så går det bare helt galt. Kører du venstre? Det er godt, det der. Og så lader du bare være med at køre ind i ting nu. Ja. Gør alt, hvad overhovedet kan, ikke? Sådan, El. Det er godt kørt, det der. Ja. Prøv lige at se. Prøv lige at se en parkering, mand. Altså, jeg vil sige, jeg er bange for højder, men jeg er eddermame også bange for det der. Jeg skal leve. Han er ikke bange for det action, men højder, puha, nej, det skal det ikke noget af. Nej. Overlevede vi det der? Ja. Jeg føler ikke, vi tæller på at være sluppet fra nogen nu. Se nu, Del! Nu får vi også kæledyr. Nu kommer hun. Fucking dogs, man! Are you serious? Vi tæmmer dem! Kom ind! Åh nej, nu skal vi hoppe! Vi lurer hver sin vej, El! Ja, vi finder hinanden til sidst, jo ikke? Oh no. Ja, selvfølgelig gør det. Det er hunden, mand! Hvordan skulle vi slippe fra hunden? Ej, jeg er bare vildt. Der er aldrig nogen, der slipper fra en politihund. Oh no! Tab! Sådan der. Smak! Det var aldrig sket i virkeligheden, det der, at du har sluppet for den der politihund. Jo. Vi er blevet bedste venner. Baby. Skal jeg gøre noget her? Ja, du skal være to. Hvad nu, hvis jeg ikke gør det? Så dør jeg. I got you, man. Det der var bare fedt, mand. Der var thumbnail der til begge vores videoer, tror jeg. Tag den, hund. Kan I lave det trick? Det tror jeg vist ikke. Shit. Woof. Ej, det var ærgerligt, var. Det der, det var vildt. Hvorfor bruger man dobbermand til sådan noget? Var det ikke en dobbermand, det der? Det kan godt være. Elias, det er min. Dips fra broschen. Har du købt den til mig? Jeg har tænkt mig at tage den lige om lidt. Jeg ved ikke helt, hvad vi laver lige nu. Nej. Vi er i gang med at forhandle om et eller andet.
Jeg forstår ikke, hvorfor de er sure på os, dem der. De der råd ikke sure på os. Det er tydeligt at høre, at de er sure på os. Prøv her. Hvad er det, gør du skægget? Hvem er ham der her? Er det mig? Det kan godt være, at der er uden skæg, måske. Det er ikke mig. Det ligner dig uden skæg. Jeg ved ikke helt, hvad der foregår lige nu. Nej. The price must come down. The price must go down. Harvey, I need to talk to you. Og Harvey, det er ham, der var det ham, der blev dræbt, eller hvad? Eller ham, vi skal dræbe? Det er ham, vi er ude efter. Basically, er det bare dig uden skæg, ikke? Jeg er flot fyr. Okay, hvad skal den? Det er fordi, vi står galt fra fængslet. Leo busted out of prison. What? I just got the call. Bam, Leo. Our guy fucked up, got himself killed by the guards. Hvem var det? For nothing, piece of shit. I'm sorry, boss. Look, Sean. You need to find him. Okay. Så det der, det er the bad guy. We have right now, okay? My problem. You just need to find him. You got it? We the good guys. Just make it happen. Prøv at se, hvor intenderet han er, mig. Just make it rain. So you decided? Yes. Price down or no deal. Okay. No deal. Okay, fedt! Okay, ja, sådan... Det giver ikke penge, det der, tror jeg. Har svært at forestille mig det derfor. De kører nok ikke noget en anden gang, i hvert fald, nej, det tror jeg ikke. Det virker ikke særlig kløgtigt. Ej, sådan for en businessmands synspunkt virker det som dårlig business, vil jeg sige. Oh, yeah, baby. Så er vi der, mand, på skovtur! Sådan der. Du har gået til spider, ikke? Så kan du lige lave et lille hus der. Men husk nu, man må ikke tomle. Det sagde du selv i første afsnit. Det stod på skiltet. Ja. Det var overhovedet ikke det, jeg sagde. Ja, det var det, du ville have sagt, hvis du havde forstået, hvad ordet betød. Ja, det er rigtigt. Man må ikke gå ture her, sagde du. Nej, det må man heller ikke. I'm hungry. Me too. Så længe du ikke står og vifter med tommen, så må du... Jeg er sulten, Al. Hvorfor brød vi også ud på en taco tirsdag? Yep. Ja, det er bare... rookie mistake, simpelthen. Vi skulle have ventet til ananas onsdag. Man, I'm down for a burger. I'll let you know if I find a burger joint. Nej. Ja, jeg er sikker på, at du finder en Burger King her 100p. Man kan ikke komme dernede, jeg har prøvet. Okay. Det havde været smart, det også. Ej, se nu, derfor jeg våde fødder! Ej, jeg troede lige, det var sådan en rutsjebane, vi kunne tage den der. Sådan en moder natur-rutsjebane der. Jeg hopper her. Whoop. Hvorfor kan jeg ikke? Sådan. Det kan du også. Det var ikke lige så elegant, som jeg gjorde det, vil jeg sige. Lidt af elefant. Ja, du gør. Jeg er meget, meget yndig, vil jeg sige. Så nu er vi bare på skovtur her. Der må der være en vej, eller et eller andet. Vincent, let's go. Okay, så om vi ikke... Vi kunne bare vade hen over den der, nu stopper det. Hvorfor skal vi der? Leo, han vil spille med mullerne, som sædvanligt. alle kunne gå forbi den der. Ja. Yeah, I got it. Det skal bare være besværligt. Så gør man det mere besværligt, end det burde være. Ja. Wait. Leo. There's a camp. Der er en fisk. Flere fisk. Dips. Yeah. Jeg sagde dips først. But it looks empty. Yeah, you're probably right. Hvad er det? Det er sådan et skjul, er det ikke? Let's check it out. Sådan nogle jægerne bruger. Ja, men er det ikke bare sådan en offentlig campsite-agtig noget, hvis man lige er på... Jeg tror, det er sådan et jægerskjul-ting. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Ja, men der er stadig røg på bålet, så der er nogen i nærheden. Jeg siger bare dips, hvis der er noget fisk tilbage. Camping, catch one fish. The old man. Okay, prøv at se, Leo her. My uncle, actually. Prøv at se her. El, prøv at se mig. Jeg gør dig våd. Ej. Nu går jeg herover og fanger en fisk. Jeg skubber dem den her vej. Light fire. Nej, vi skal... De er herover. Kom nu, jeg skubber dem over til dig. Jeg skal lige ud, hvor jeg kan nakke. Så skub dig til mig. Jeg gør det, mand. Kommer jeg gør det, mand. Fang nu en af dem, hvad sker der? Jeg kan lige lidt tættere på her, og så gør det igen. Gør det igen. Kom her, fisk, jeg står her, jeg er klar. Hvordan fanger vi dem? Det kan også være, at vi skal gøre det rigtig rækkefølge. Kom tæt på nu. Og fanger du ikke den der, mand? Det gider ikke. Jeg kan kun vælge splash. Det kan jeg også godt. Okay, ved du, ny plan. Vi får dem op på land. Vi splash, flasker dem op. Catch what? Jeg tror, måske skal vi tænde bålet først. Ja, godt være. Kan ikke komme op? Ja, det gør jeg. Det gør jeg lige. Ja, hvis du lige... Woods, det er nu her, El. Se nu her. Sådan der. Jeg har fået en kniv, og nu laver jeg et spyd. Sådan der. Prøv at høre, hvad din mand siger. Han har bare sagt det samme 8 gange. I'm gonna need some more wood for the fire.
Men skulle bare være, han skulle lige være sikker i sin sag, jo ikke? Ja, der er Twix herovre, den tager jeg lige. Åh, Twist. Skal give dig noget wood. Det var en god punkt, du lige fandt der, bare lige for filen også. Okay, jeg har brug for, at du splasher de der fisk over til mig nu. Så har vi dem. Ah, prøv, kan du ikke? Du skal sige som en fisk, det er det, der er dit problem. Det er mega svært, det. Kom nu her, fisk! Du skal sige som en fisk, jo ikke? Mus, mus, mus. Jeg siger som en kat. Ja, det er også. Så skræmmer du dem væk, jo. Kom nu, man. Der er tæt på. Jeg skal også lave et spyd, ikke? Jo, kom nu. Nej, jeg tror, vi kan bruge det her spyd, fordi du skal jo splashe nu. Nej, du skal jo splashe dem for sin søren. Nej, jeg går bare i modsat retning. Cancel. Så kommer de over til dig, jo. Goddammit. Just a little more. Kom nu her. Just a little more. Nu skal du bare sige, nu kommer jeg ind, inden jeg fanger en fisk før dig. Jeg føler lidt, jeg er gået i græs her et par gange nu. Ja. Jeg føler mig lidt dum lige nu. Så går vi rundt. Og fanger en fisk. Næ. Kom her, dum fisk. Der! Jeg har en fisk! Nej! Hey! Ses! Hey. Jeg har en. Så gå lige modsat vej. Okay, nu er du selv klar. Jeg fanger næsten en sten der. Sådan. Den kan du bare spise. Så kan du sidde med din dejlige fisk der. Kom, nu kommer de. Her. Sådan der. Kom her. Yes! Sådan, vi er... Åh, sådan Leo, mand. Total vi er totalt meget sådan nogen, der bor ude i skoven og kan klare selv. Prøv at se, hvordan det går, hvis jeg er rigtig, rigtig vildt. Sit down by fire. Tror du, vi spiser dem ligesom Gollum? Helt rå? Sådan, vi gjorde det. Vi gjorde det. Hvor er vi gode til det spil. Jeg kan ikke lide fisk, el. Så tager jeg bare din. Jeg kan godt lide det. Kunne vi ikke fange en el eller sådan noget? Se, han kan heller ikke lide det. Han kan heller ikke lide det. Like shit, man. Nej. Din mand kan ikke lide fisk. Ja. Nej. Han har bare spist en råd, jo. What about yours? Det er sushi. I'm good. So you're a tough guy, huh? Totally. Well, it's not like we have much of a choice here. Totally tough guy. Yeah. By the way, what are you in for? Something I didn't do. Ja, det er alle sammen. So yeah. You're innocent, huh? Totally. Well, aren't we all? I'm innocent too, you know. Yeah, sure you are. What about family? You got any? Nope. Yeah. Ja, jeg har en kone. A wife. I hope. Jeg er faktisk i et åbent homoseksuelt forhold. Ja. Og det vil du sige til en temperamentsfuld italiener lige overfor? Ja, ja. Jeg er åbent homoseksuelt forhold, og det er du også, siger han. Okay. Yeah, I hear you. Så enten hørte du ikke efter, eller så var ikke det, jeg sagde. Jeg hørte ikke efter overhovedet. Tydeligvis ikke. So, let's go after him. Let's go waste together. Him, man. Waste his ass. Oh. Look, Vincent, I need to know what your story with Harvey is. Okay? Okay. Stol nu bare på mig, jeg hjælper dig hele vejen ud her. I was a regular guy with a boring bank job. One day my brother brings in a new client, Harvey. Oh, brugeren også med. Let me guess. Oh. Money laundering. Yeah. Money was easy. But Harvey just kept coming in with more and more cash, and I couldn't handle it. Oh, it was no. too risky. So I told I'm him Harvey. I wanted Men jeg har slået en ihjel her, ikke? He killed my brother. No. Okay. After that, I lost it. Han drabte hans bror. I planned on killing him. En for en. Den er fair. Han er dømt for drabet på sin bror. I was convicted for the murder of my own brother. Okay, jeg skal måske sige spoiler alert, inden jeg bare gætter hele plottet her. Wow. Ja. That's fucking rough, man. Det er en god idé. Lad os se. Åh, nej. Sorry. So, what's your story with Harvey? Det kan ikke være lige så fed som min. Maybe we're gonna... Wait, you hear that? Slukbålet! Åh, nej. Hvad sker der, man? We're closing in. We gotta move. Okay, de så dem, ikke? Det er ikke fordi, de lige frem er gemt der. Med et bål og... Don't worry about it, I got it, okay? God damn it. Don't worry about it, I got it, okay? God damn it. We got this. 100 p. Hun var det p. Okay. Hvad, jeg var kæreste med Harvey, eller hvad? Så blev hun tur, eller hvad? Ja, og noget stil. Ja,
Så ja, han bad om at tage en af hans yndlingskjoler på. Og det ville ja, det ville jeg ikke. Åh, oh, ja. Loading. Jeg håber, det er noget stort, den loader nu, for det tager da lang tid. Ja. Vi skal have en loading-sang. Loading, loading, loading. Ja, det er dig, der er den musikalske også, Tor. Oh, der er vi videre. Sådan. Så er vi uden den. Sådan, mander. Oh. We got this. Oh, ja. Så skal vi bare den her vej. Ses. Bank, huh? Figures. What are you implying? Well, how should I put it? You're kind of uptight. This er han, Manu. I'd rather be uptight than loose. Man, not this a Leo, ikke? Thanks for the compliment. Okay, man. Oh, jeg ser, der er situation herovre. You know what? We got this. Shh. She's still. You're actually the first guy who worked in a bank that I've talked to without a gun in my hand. Look at that. You're making progress, Leo. Fedt, Manu. Vincent, see that house? Nej, jeg kan ikke se det. Jeg kan i hvert fald huske. Hvad var det hus, der er gang om? Er det hus? Jeg vil ind her, jeg vil ind her. Er det et hus, det her? Nej, det får jeg ikke. Vi skal den der vej. Det er stensikken. Den vej der? Okay. Give me a hand, Leo. Han er så... Ej, kan du ikke de er så slappe, de her... Du skal det klare det selv. Giv dig ikke det der med dig nu. Sådan. Jeg er først. Dips. Dips, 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 dips. Ah, nej, nej, nej. Jeg kan høre en hund, det er jo skønt. Er du helt vildt gemt der? Okay, vi smadrer hende der. Ej, nej. Hun er så færdig. Okay, hun har okay. Har shotgun på bordet. Der er ikke America, USA. USA. Don't you worry, honey. Those two fools come around here. Det lyder okay, som om han vil slagte konen for os eller sådan noget. Hvis man navngiver sin shotgun, så har man et for tæt forhold til sin guns. I don't mean it like that, man. I mean, we tied him up with something. We really need to change clothes. We can't walk around like this. I don't like it. Ja, du tager kone. Tal for dig selv, mand. Jeg ser godt du ud. Du tager kone. Nej. Ja. We release the horses. Det er en god plan. Release the horses. How's that gonna help? Så er de nødt til at løfte dem. They'll be forced to go get them back. Ja. I don't know, man. Den her gang gør vi det på min måde, El. Vincent's way. Okay. Din måde prøvede vi sidst. Det fik jeg slået hjælp 4 gange. Det er noget voldsomt, Marvind. Okay, come on. Ja. Lad os køre en bil ud over en klippe. Gør det på min måde. Ja. Lad os bare for... Vi slipper hønsen løs. Kom vel, vi slipper hønsen løs. How do you know they got horses in there? Hold nu bare op, de har heste. Følger de heste. What else should they have? But still, you sound so sure. Kom lige, her. Nej, nej. I mean, åh, jeg kigger på en forkert skærm igen. Jeg kunne ikke forstå, hvorfor min mand gik ind. I do. Så dum. Vi kravler op af høbæl, ting, ja. Kan vi ikke det? No. Release horses. Så vi skal finde en vej, lad os se. Vi skal finde vej ind. Altså, der er måske. Der er noget åbent deroppe, så vi skal højst sandsynligt... Jamen, vi kan ikke... Kan vi ikke noget her? Kan vi ikke? Jeg kan høre hesten nu. Okay. Jeg kan høre dem sige... Det er et godt tegn. Kan vi ikke komme den anden vej her? Okay, så der skal være et eller andet her. Fedt, der er noget her. Høns, er der noget? Kan vi gøre noget her? Vi slipper køret løs. Ej, der må... Hov, vent, der er noget herovre. Er der det? Der er en stige. Er der stige? Der er en stige, det her. Okay, den tager vi. Den tager du, vel? Sådan, flot løftet, Leo. Du er så stærk, mand. Den er 100 kilo ren stål, den der stige. Prøv lige at se her, mand. Hvordan han bare går. Fuldstændig ude af svare i ryggen. Ingenting. Eller den han skal stå her. Den skal stå lige her, hvor jeg står. Åh, oh, hallo. Hallo? Du går lige... Se, den skal stå, den skal være her. Den skal være her. Fik en stige i hovedet. Så kan du se min bagdel, mens jeg går op. Sådan der. Ah, her stige. Det kan du lige. Men kan vi åbne den der dør, barndår indenfra, eller? Det gør heste da. Det gør heste, når de ved. De sparker bare. Now where are the horses? Release the horses. Vi skal ned her. Så springer du bare over. Hvad nu? Ses. Ses, jeg har den. Op, op, op. Jo, den er der dør nu. Let's release them. Let's release them, man. Sådan. Okay, så de kan åbnes. Hvordan kommer de selv ind i ladet? Yep. Let's free them. De bliver lukket ind. De kommer ikke okay, selv ind. Okay, er du klar? Der er en mere. Har du åbnet for den sidste? Jeg åbner for den her. Okay, sådan. Vi skal skræmme den. Okay. Ja. Det gør vi ved den her. Come on, get moving! Okay, den her rive virker ikke. Det er du god til, det okay. Der. Du er en rigtig hesteviske. Er der en plastikpose eller sådan noget? I normalt ret. Nogle af dem er meget skræmt af plastikpose. No.
Noget, der larmer. Vi skal finde noget, der larmer. Hallo, din kone er der hest. Du må da vide et eller andet. Ja, det er derfor, jeg siger, at der skal være en plastikpose. Man skal altid gå om bag hesten. Ja, så bliver du sparket. Og klap på den. Hvis du bliver rigtig bange. Nej, hvis du går om bag den og klapper på den, fordi så føler den sig mere tryg. Der må altså, være jeg siger ovenpå. Bare, heste er altid bange for et eller andet, som de ikke behøver at være bange for. Det er også et byttedyr. Hey Leo, this might make enough noise to scare the horse. Help me push this. Vi har fundet nu. Jeg er på vej. Kom nu. Det er ikke der. Nej. Jamen, jeg tager lige sådan en lille joggetur her. En detur. Sådan her. Nu skal der bare se her. Nu. Så er vi klar. Sted med jer, heste. We got this. Det er bare mega bange. Kom der. Væk med. The horses got out. Well, the horses are escaping, honey. Honey. Oh, dear. Didn't we lock the barn? Tag den der banjo med der. Come on, let's go. Sådan. Jeg vil gerne have banjoen, tak. Der var også gris. Ej, den kunne vi... bacon! I told you. Yeah, let's just hope these horses keep running. Ja, hvor lang tid skal vi bruge? Vi skal ikke bruge lang tid. Ej, vi har allerede fordelt tøjet. Du skal have konens tøj på, jeg tager mandens tøj. Change clothes, get to the truck. Hvorfor følger du efter mig? Find din egen vej, mand. Næh. Du tager jo altid den nemme vej med mig. Hvor blev den der shotgun af? Ud over en klippeskrant eller sådan noget. Du har den der shotgun med. Der er banjoen der! Jeg har banjoen her! Jeg ringer lige. Ved ikke, hvem jeg ringer til. Det finder vi ud af. Hi. Is this Steve? No? Rob? Nice. No? Okay. Jeg kan godt lide, at vi bare lige kan interagere med så mange ting, der er her. På toilet! Dips! I haven't cleaned myself in days. Ej, Leo, du er ligeglad. Ikke spil banjo. Okay, vi har ikke tid til det, El. Jeg er gang lige med, hvad jeg vasker, men jeg er klar til at få nyt tøj på nu. Okay. I can't believe these were actually used. Okay, det... Jeg har den der, den tager jeg. Ja, den er nu. Ej, det kan vi få. Jeg har en riffle. Jamen, det er også. I knew it. Vi skal også synge ovenpå, ikke? Det virker ikke. No, vi har bare spildt altid her på at stå og spille banjo, mand. Der er en hat. Jeg tager hatten, ikke? My wife always says that I don't look. Hvor er tøjet hen? Let's prove her wrong. Okay, ovenpå, der er en hat. Jeg må ikke få det på, åbenbart. Jeg har fundet det. Let's change. Let's do this shit, man. Okay. Kan jeg selv vælge, hvad for noget tøj jeg vil på? Jeg lukker døren. Ses. Nej. Så kunne jeg ikke have fundet en bedre skjort end den der. Nej, det er det. Den ligner den skjort, han havde på, da han blev anholdt jo. Nej. Ej, hvad er det for noget fisen noget, mand? Hey, seriøst, I har været i fængsel sammen, ikke? Jeg har ikke behov for at lukke den dør der. Se for dumme ud. Han er bare vild med de her skjorter, tydeligvis. Tag en hat på. Jeg ser virkelig godt ud. Jeg vil komme ind. Hvor fandt du den her shotgun hen? Det ved jeg ikke. Jeg klædte op og fik den. Hvad? Var der bare en shotgun ind i skabet? Ja, åbenbart. Det fulgte mig opfældet. Du fik en hat, jeg fik en shotgun. Jeg har fundet en Breaking Bad hat lige nu. Ja, det har jeg sgu ikke til at sige. Hvorfor tager den ikke med? Vi skal til trucken nu, ikke? Get to the chopper! Get to the truck, hvor den hænder sig. Nu skal du ikke skyde løs, bare fordi du ser noget, der bevæger sig, vel? Ja, ro på, altså. Vel? Der er en traktor hernede. Det er ikke den. Men den må være hernede et eller andet sted. Eller hvad? Havde du ikke en riffle på et tidspunkt? Stod du ikke med en riffle? Jo, men det var bare til pynt. Okay. So horseshoe. Du kan lige finde en truck imens. Ja, okay. Ja, to. Hvordan gør det? Den er sikkert herinde, lad os måske se. What a throw. Er det, du er sgu god til, det må jeg sige? Helt vildt, mand. God damn it. Seriøst, nu står jeg herovre og kunne godt bruge din hjælp igen. Jeg er lige ved noget, mand. Så der bliver færdig med det der. Jeg er lige ved noget. Du kan ikke åbne en dør selv. Nej, jeg må ikke skyde. Du kan ikke åbne en dør selv. Du er så hjælpeløs, det er helt vildt. Kom nu herop. Prøv at se, hvordan jeg står det, mand. Jeg kan ingenting. Vi har spillet banjo. Vi har kastet lidt med hestesko. Ja, vi har rigtig hygget os. Vi har rigtig hygget os. Kan vi stikke? Nej. It's not that bad. Det kan overhovedet køre, den der. What do you mean it's not that bad? Lorte spas og bussen. Kom så, afsted. Hey, it's even missing wheel. Nej. Yeah. I'm sure there's a spare around here somewhere. Ja, selvfølgelig. Det er like we have a choice. Sherby's running on foot. Let's fix it up and we'll be out of here in no time. Det er vanvittigt der. All right, fine. Ja.
Jeg går tilbage og spiller hestesko. Repair truck. Pinch bar. Den skal vi ikke bruge. Skal jeg bruge den? Nej, du har aldrig skiftet hjul før. Vi skal bruge sådan en her. We could use this to fasten a new tire. Og så skal vi bare bruge hjul. Jeg har fundet en pind. Har du fundet et hjul? Like car is missing a tire. Jeg har en pind, siger jeg. Du skal have fundet et hjul, mand. Der er hjul her. Okay, jeg har fundet et hjul herovre. Hvad er stærk. Prøv at se her. Jeg løfter hele trucken. Ja. Kommer du snart med det hjul, eller hvad? Nej, men jeg kan ikke få det. Hvorfor ikke? Øjeblik. Jeg skal løse en gåde herovre. Jeg skal løse en riddle for at få hjulet. Riddle me this, get the wheel. Sådan. Jeg er klar, El. Du skal starte den her. Kom nu. Ja, men jeg kommer op nu. Jeg tror ikke, du skal op. Ja, det ved jeg. Det er godt. Jo. Du skal gøre noget i hvert fald. Der var en kontakt herop. Så ikke den her, ikke? Kom nu. Hvor lang tid tror du, jeg kan blive hængende her, mand? Jamen, altså, du er stærk. Den gik i stykker. Nej, okay. Jeg troede, det var mig. Kom nu! Den gik i stykker! El, du skal tage det der dækjern, der ligger på kanten. Jeg har lagt det der, du kan se det. Altså, skal jeg lave det hele, eller hvad? Du skal have det dækjern der. Det skal være med ned, jo. Du kan vel selv skubbe dækket ud, når man går ud fra, ikke? Du skal tage dækjern. Du skal bare tage dækjern. Jeg hoppede ned i stedet for. Du skal tage det der dækjern! Du har placeret det helt forkert. Jeg siger det bare. Se, nu er jeg nødt til at gå op igen. Hallo? Ja, Julia. Bum. Ja, så smider du lige det på, mens jeg tager dækjern, ikke? Som du bare har lagt der. Tag nu bare det dækjern. Hvorfor har du lagt det dækjern her? Lock wrench, det er den, du skal have. Men han hopper bare ned i stedet for at tage det. Ej, nu stopper det. Så hvis nu tager du det, jeg putter dækket på, så kan du gå op og hente den der. Det er dig, der har lavet det der. Det er dig, der har lavet det. Vi har garanteret bugget det nu. 100p, den tager fast. Nej, den var der. Ja, den er helt vildt meget. Ja, det var flot, det der. Slap nu af, jeg har den. Jeg havde den lige før, den var der lige før. Nu har jeg snart lavet bilen, siger det bare. Okay, now we just need to screw in this place. Nej, vi får det aldrig. Seriøst? Det der, det er bare ikke okay, kom kigge på det. Kom nu og hjælp mig, mand. Kan jeg jo ikke. Jeg kan ikke gøre noget med det der. Repair truck. Nej. Okay, jeg tror, hvis vi nu lige tager denne her. Lock wrench. Og så kører den væk. Du skal jo ikke krydse, du skal trykke på. Det er firkant for at få det dækjern. nej. Seriøst? Hvad sker der, mand? Vi har nu. Kan du trykke firkant? Ja. Nej. Få lige den der væk. Kan du ikke det? Det var du god til før. Det kan jeg. jeg har den. Fint. Så strammer du bare det dæk der. Hero Keen. Hero Keen. Fik dækhjertet. Ja. Hvad var det for net? Det er bagerste der. Fast and tire. Så er der minigame. Fast and tire minigame. Ja, baby. Sådan. Minigame, den klarer vi. Det er jeg god til der. Hvis du er god til der. Det her, det kræver muller. Det kan du bare. Det kræver muller der. Lad os. Jeg kører. Done. Now we need something to lift up to pick up to remove. Den klarer jeg. Det er super. Jeg kan ikke få den ud. Jeg skal lige bare se, hvilken side er det, jeg skal. Der. Er du klar? Ja, jeg er klar. Kom så. Så prøver vi mullerne. Baby. Ja, mand. Great. The car has four wheels now. Push. Okay. Jeg er klar, Elin. Jeg starter den. Jeg starter den lige. Du kan bare skubbe løs der. Øv dig i at skubbe, El. Okay, ja. Skal du lige se, om motoren er ren, eller hvad? Jeg har konstateret, at motoren er der. Ja. Jamen, det er et godt udgangspunkt. Sådan. Vi kører. Sådan der. Smukt. Det. Jeg er sikker på, at manden kommer tilbage lige om lidt. Jeg skubber alt, hvad jeg kan. Hvorfor er det, de skubber den ud her? Hvorfor ikke bare starte der kører? Jeg ved det ikke. Smart, El. I didn't let go. Did you let go? Whatever. Let's go get it. Nej, hvor er det dumt, det her. Hvad sker der, mand? Hej. Amatør. Jeg tænkte, de havde en eller anden plan med at skubbe den i gang eller sådan noget. Ja, det tror jeg også. Og hvad? Mangler sikkert også benzin. Chop wood. This tank seems completely dry. Den har heller ikke noget benzin, El. Jamen, det er jo skønt. Okay.
Der må jeg noget heroppe af traktoren. Og jumper cables her. Perfect. Okay, den kommer vi til. Oh, så er det godt, den står der. Ja, ja, der er tænkt over det. 4-0 til Vincent derovre. Ja, du laver ikke andet end det der. Repair nu bare den truck, mand. Try to start the car now. Hvordan start kan du starte bilen, benzin? Jeg er klar. Kom så med benzin. Prøv at se her. Den er completely empty. Godt. Ja. Her prøver man bare at vinde spillet, ikke? I godt. Så vil I ikke omgive ingenting. Vi skal have fundet noget bench, mand. Kom til at være hen. Beholder her. Ja, det tænker jeg også. Her, det er godt hen. Oh. Ind i laden. Gas can. Gas canister. I bet it still has some gas. Oh, ja, yeah, baby. Nu sker der noget. Sådan der, mand. Åh, der er mega meget bench her. Så er den bare på med det, mand. Vi kører. Nu håber jeg, det er det rigtige. Vi er der bare med at vi har bare repareret deres bil. Vi skal ikke udlægge den. Nu har vi repareret den, fikset den, og så skal vi efterlade den til dem, så de kan få den. Det kan godt være, at du skal køre bilen. Det tror jeg også. Hvis Leo kører den her bil, så er det noget med, at han flyver ud over en skrænt lige om lidt. Han har ikke kørekort. Hvorfor hælder han kun lige en halv liter på? It's filled up with gas! Han hælder en halv liter på! Jamen, det er en gammel bil. Den kan ikke have så meget, du. Oh shit! Oh shit! Oh shit, mate! It actually worked, this piece of junk. Vi kører. Yeah, I told you so. You did, but still. I was in doubt. Hvorfor har de ikke travlt med at komme væk? Sometimes you just gotta have. Jeg føler, at de burde have mere travlt med at komme væk end det her. Yeah. Well, let's get out of here. Check. Yes. No, I don't know. It was a while ago. Oh. We need your help now. Han står bare og lader sin riffel nu. Please. Jeg håber det er det, han laver i hvert fald. Hvorfor fik jeg ikke til nogle smart sealer? Hvad er det, han laver? Yes, og han har lavet en revolver, selvfølgelig. Mm. No, just stay here. It's all right. Just wait here. El, du skal ikke dræbe ham, vel? Nej, jeg tager bare en sealer. Nej. Skal ikke skyde bilen, vil I lade? Nej. Ja, jeg kører. Ja, sådan der. Så ved vi, det ikke går galt. Hvad skal jeg trykke? Du skal ikke skyde ham, El. Altså ikke ham, jeg skal bare skyde med riflen. Han har ingen skudlinje, han skyder bare løs. Sådan, mand. Vi gjorde det. Oh yeah. Vi gennemførte det. Way out. Vi kom i hvert fald væk lige nu. Vi fandt den væk ud. Vi fandt en bil. Vi fandt den vej ud, mand. Sindssygt god til det spil. Jeg savner lidt ham, der dig jo bakken inde på fængsel. Den må han ligesom savner taco til så lidt i skægget. Savner taco til. Det er også længe siden, vi var sådan rigtig op at slås. Jeg havde fået sådan lidt smag for det. Du har lige sagt, at jeg ikke må skyde på folk, og nu er du slået. Ja, jo, der er forskel på at være på slås, og så skyde folk med en pump-action shotgun. Marcus, dit liv, når han slår, ikke? Åh, oh, det gør han aller. Nej, nu er påbåsene. Sådan der. Nu kommer du til at fortryde, at du kun smed en halv liter på. Jo, det kan sejle. Jeg holder bare igen. Sådan, Leo, mand. Nu skyder vi nogle dæk ud på den bil. Du skyder efter dækken, ikke? Hvad er det? Okay, throttler der. Breaker det. Jeg dytter løs. Jeg er så god til at køre det der bil, mand. Okay, er de lige bag os, eller? Ja, de er lige. Går fuldstændig amok her. Jeg tager ruderne i stedet. Au! Der er en der reload. Jeg dytter løs, Det er som om det ikke virker. Så er han væk med den rode, så kan jeg ikke se noget. Okay, det er et problem. Oh my god. Jeg kører den her vej. Den her vej er god. Okay! Det var ikke en god vej. Hvorfor kan du køre ud af en klippe, når jeg ikke må? Det ved jeg ikke. Det er Leo. Det er Leos way. Okay, problemet er, at de der politibiler er for tæt på, Elias. Du er nødt til at lige få dem på afstand. Jeg prøver at skyde, men de er virkelig hurtige, vil du nok have set. I'm doing it. Det er fordi, de skubber mig ind i de forankørende biler, og det er lidt et problem. Jeg skyder alt, hvad jeg overhovedet kan. Se du der! Kom nu, Leo. Kom nu. Lad. Så kom væk med en rude der. Oh my god. Sådan, okay, nu går det. Nu gør det. Jeg lader lige. Okay, det kommer nu. Det kommer nu. Jeg gør, hvad jeg kan. Ja, det er fint. Hold him back, man. Vejarbejde, der er vejarbejde. Nej. Okay, de kører galt dernede. Kom, kig, de kører galt. Oh my god, fan. Rolig nu. Der var en der. Prøv lige at skyde ham der engang. Jeg skyder dommer. Han er pænt irriterende. Nu er de snart en kappe. Hvorfor kigger den vej nu? Jeg ved det ikke, mand. Der var en varespærk. Det er godt, det der. Okay, så er den død. Hallo.
Okay, den spræser snart i luften, den der. Okay. Jeg ved ikke helt, hvad der sker her. Det bliver ikke godt, det her. Ned. Så er der også en der fra bilen, der er ikke okay, jeg kører den her vej. Hold bare fast. Vi kører den her vej. Det er godt nok en solid bil, vi har fået stjålet her. Vi kører den her vej. Ja, det må man sige. Okay, de er virkelig off-road, de her biler. Oh. Jeg glæder mig, der er unlimited skud, den her. Det er jeg også, El. Oh, fordi du gør det rigtig godt. Du gør det rigtig godt. I'm doing it. Keep going, come on. I'm doing it, man. Oh, der er nogen der. I'm doing it. Skyd den der på siden. Der er den der. Oh, nej. Hvor har de her der kørt i her politibetjent? Jeg ved det ikke, og hvorfor er der så mange af dem, der er på stress? Ja. At de må have et sindssygt stort politibetjent. Ja. Kommer ind. Lad, Liv! Lad! Sådan der. Væk mig. Ses. Vi lader lige. Åh, oh, der er masser af panser. Åh, vi kan ikke komme den vej. Åh, nej. Okay. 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 This might get... Åh, lad være med at køre i mig, mand. Det er vildt irriterende. Så lad. Liv, kom nu. Lad. Jeg kører så godt, jeg kan. Så du lige slappet af i 2 sekunder, mand. Ja. Skyd den. Kom så. Spæk. Sådan. Okay. Åh, shit. Åh, sindssygt slag, Maxi, mand. Hvorfor ikke vores... Vi skulle have vores GoPros på. Ja. Hvis du brokker dig op i en kørsel en gang til, så ved jeg ikke, hvad jeg gør. Nej. Jeg gør det bedste, jeg kan, mand. Kom her. Kom så, lad. Hvad sker der nu der? Forstærkning. Åh, oh, nej. Det er ikke godt. Hvor røg dækkene? Okay. Okay, så er der altså ud. Det er en pige. Det er en pige. Vi skal da ikke andre den pige. Nu stopper det. Stop, you're under arrest! Go. Du skyder som en pige! Du skyder som en pige! Au, hun var tæt på der! Åh, nej. Der er en båd! Åh, vi tager båden, El! Okay, jeg sidder forrest, du bruger padlen. Nej, der er engang motor på! Hvordan kan vi slippe væk fra nogen med åre? Sådan, du styrer den! Fedt! Nej, vi vil lige så godt have stjålet en kano! Sådan, Leo. Sådan. Leo er bare kongen til det her. Jeg siger det bare. Kunne politibetjenten ikke bare løbe ned, og så skyde løs på den der båd, og så ville den synke? Jo. Eller bare løbe langs bredden? Eller bare hamre ind i de her politibiler ind i båden, ligesom de har hamret ind i alt andet. De kunne bare løbe langs bredden. Jeg har ingen idé. Det er sgu da ikke, mand. Men det fører væk, det bedre. Ja, jeg tror, du er ret. Man får bange af, om vi skal ud af et vandfald hjemme lidt eller sådan noget. Det bliver sjovt. Det har jeg altid godt kunne tænke mig at prøve. Oh. Sådan noget river rafting. Åh, right. Oh, nej. We need to get going. Okay, så vi kan skifte. Hey, Vincent. Ja. Yeah. I think I saw something in the water. It's probably a shark, Leo. Okay, hvis du holder til venstre, så holder jeg til højre. Ja, så lad os dreje lidt til venstre nu, eh? It's sweet water. Så jeg skal det. Det er godt, det der. Åh, vent du bare. Slap okay, så dig. Så dig rundt. Yes, smukt. I really saw something, though. Vi er proof til det her. Oh, yeah, yeah, baby. Så er der, han skal bare ud af vandfaldet der. You know what? Ja. It could have been a crocodile. Sådan der. Seriously? I don't like crocodiles. Okay. Åh, oh, det kunne være en god lille. Så far, så god. Oh, ja. Var der egentlig hyggeligt her? Ja, det er meget pænt. Du skal lige leve livet lidt farligt der. Hey, Vincent. Ja. Vi skal have fart på, mand. Ja. Robo, vi skal se venstre. Vi skal op over mod højre. Ja, der. Sådan, mander. Sådan der, smukt. Ja. Du er helt vild med det der, okay? Jeg synes ikke, du gør noget. Ja, men det er fordi, du gør det hele jo. Jeg synes, det er mig, der gør det hele af. Åh. Åh, der er en kølge. Ej, der var lige ved at smadre i en sten der. Det er sådan noget river rafting. Oh. Seriøst, det kommer til at gå så meget galt lige om lidt. Ja, så vi skal mere fart på det. Okay, kom så. Vildere fart. Så skal ud. Åh, skift side. Hjælp, mand. Nej, det er din side. Jeg er Leo. Leo skifter ikke side. Gør du, mand. Sådan. Okay, den eneste måde at komme igennem sådan en river rafting på, det er ved at holde farten.
Watch out for the rocks, sagde han. Har du set strømmen? Kom, må jeg hellere give dig et nap med her. Fordi sådan det kan du slet ikke kræfter nok til at klare selv, det der. Sådan der. Åh, det skal vi bare gennem der? Så kunne du godt give et nap med, hva'? Ja, jeg kunne se, det er din vatterarm, den kunne ikke klare det der. Vi er gode til det her. Det går faktisk overraskende godt lige nu. Hey, watch out, some rough streams up ahead. Rough streams up ahead, man. Oh, vi har ikke ramt noget som helst endnu. Vi er mega gode til det her. Lige om lidt, så hammer vi ind i en sten. Det er bare. Mere fart på, mere fart på. Ja, vildere fart. Venstre. ja. Kan du se det der? Det kommer til at gå helt galt nu. Ja, sure. Der er der mere fart på. Vi skal flyve ud over det der vandfald. Ja, vi skal lige dreje lidt her. Sådan der. The rest is just a smooth ride. Ej, hvor er det hyggeligt der. Oh no. Oh no. Oh nej. Oh no. Jeg kan ikke se noget som helst. Holy moly, Jesus Christ. Damn. Nu fik du den fart på, du gerne ville. Yeah, baby. Okay, drej. Nej. Den tog skade. Okay. Det er fint nok. Ud af den sten der. Det er din tid. Nej, det er min tid. Paddle, dammit. Åh, her. Waterfall. Det er et vildt vandfald, det der. Smukt vandfald. Jeg sagde, vi skulle river rafte. Det er mega fedt, der. Ej, det er godt. Not done yet. Så er den nu ellers. Er du klar? Der kunne bonbonkeren lære lidt her, hva'? Stor sten! Au! Okay, så. Ja. Det er intet problem. Vi klarer resten her. Vi skal lige vende rigtigt, tænker jeg. Der er ikke så meget båd tilbage. Lad os tage den venstre om den store sten der. Der. Det er godt, det der. Lige. Det er godt, det der. Okay, der er en hule der. Drej! Ikke mere. Drej den mod. Kontra. Den er mig. Okay, vi er næsten ned. Yes! What? Oh nej. Okay, der kan det ikke gøre så meget. Sådan der. Yes. Hvad med mig? Jamen, du skal jo lige lære det italienske hop der. Det er ikke okay, godt, det der. Nå, du står bare stille og klor. Jeg har ikke træt med at se, hvad der sker. Du stod bare stille der. Giv den op med, mand. Nej, jeg holder her, ikke? Så kan du lige... Kom nu. Lige bruge de der muller der, ikke? Flot. Okay, fedt. Tak for det. Tak for det. Ja, bare rolig. Tak for det, mand. Leo, han klarer den her, ikke? Kan du lige hænge lidt i det? Red mig nu, mand. Kom så, må du lige krave lidt, ikke? Kom nu. I'm doing it. Den her båd falder fuldt. Den er bare pindebrændende, den her båd. Prøv at høre, jeg gør, hvad jeg kan her, vil jeg bare sige. Åh, ja. Det passer på min ure, ikke? Åh, hvor er vi gode til at spille hele løbet. Seriøst, det der okay? Var... Du ville kramme okay. Der, ved du ikke? Jeg kunne se det på... Jeg vil altid gerne kramme. Right. Ja. Jeg vil altid gerne kramme. Og så går de bare sådan, okay. Det var ikke vi skal videre. Hvornår er vi færdige med den der flugt her? Jeg tænker, vi skal flække ham der Harvey på en eller anden måde. Ja. Okay, hvor er træet med pengene? Hvor er det henne? Vi er henne ved byen nu. We need some cash, so, man. We need some dope. What happens now? Look. Vil du være kærester, eller ikke være kærester? I know what you think. But going after Harvey won't be easy. Yeah. I know. But I'm going after him. With or without you. Så er man lige pludselig Mr. Tough Guy, hva? Jeg har været Mr. Tough Guy hele vejen igennem. He's a cold-blooded killer. He's a cold-blooded killer, man. Specielt den skjorte der, gør der rimelig badass at se på, vil jeg bare se. Ja, hvis der er noget af, så er det flot med skjorten på. Er det lastbiler, der er på den, eller hvad? Det er søheste. Der er søheste på min skjorte. What is your story with Harvey? Du har aldrig fortalt historien. Before I got busted, me and Harvey made a huge score. Hent der popcornene. Bang job. Ja. No. You ever heard of a Black Orlov? Are you serious? The diamond? Did end up washing pull that off. Yeah. A lot of planning and a bit of luck. So what happened? Everything was going our way.
We even had a buyer. But that greedy fuck had other plans. Åh nej. Åh nej. Han snød ham. Du kan heller ikke stole på nogen kriminelle i dag. Det må man bare kende. Nej. Åh, en Mustang, der kommer der. Muscle car. Jeg kunne faktisk godt tænke mig sådan en Mustang der. Hør også. Bare alt for dyr i Danmark. Ja, også i benzin. Der kører en 4 på literen eller sådan noget. Ja, max. Åh. Jeg vil have sådan en. Lad nu køre sådan en. Den, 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 den. Det er dig, mand. Vi kender på næsen. Ja. Mhm. Bakkenbarter, nej, for glem. Oh, ja, yeah, baby. Sådan, ligner en, der kan tælle, eller hvad? Et stykke diamant. Ja. Ja, god nok. About right. Jeg har lige talt til 30 millioner. Mhm. Bump. Det har vi, det der. Of course it is. You can always trust me. I'm not trusting nobody, my friend. Han kan ikke på den ene side sige, at han ikke stoler på nogen, og så samtidig kalder han ven. Nu henter han en gun. Here you go. Oh no. What do you think? That's great, man. It's heavier than I thought. Nu dør han. It is. Hvorfor han heller ikke noget sikkerhed med? Pleasure doing business with you guys. You too. Prøv at se der! Give me the case! What the fuck are you doing? Give me the fucking case, okay, Leo! Leo har en dårlig business partner. Han er helt vildt dårlig business partner, om det. Ja, han er ikke så god til det med business. Det er en 1911, det der pistolen i øvrigt. Give me the briefcase. Det er en kuffert, han har. Åh, no. Oh, nej. Oh, no. Oh, no. Oh, no. Leon! Stakkels Leo. Stakkels Leo. Ja. Next thing I know, I'm surrounded by cops. Oh. That's rough. Yeah, baby. I'm sorry. Ham der Harvey, han er altså ikke en flink fyr. He's the one who's gonna be sorry. I'm making things right. For me. And for my family. My family. Hans kæreste Bjarne, ikke? Jo. So do you know where Harvey is right now? Laver verdens bedste pester på min næse. 100%. Han sætter også pris på en god skjort med biler på, hvad siger du, hva'? 100%. Let's go after him. Let's go, man. After him. Ja, det er jeg blevet glad for. Det tror jeg også. You really want to take Harvey down, huh? Let's do this shit, man. Oh, like said, yeah. With or without you, I'm going after him. Oh, yeah. Det har du sagt, kom Gene. Ro på, ro på. Hvis du skulle være tvivl, så med eller uden dig. Men du skal selvfølgelig kompensere lidt for den skjort der, det er klart. Lige spille et ekstra match, okay. Når den på. Sagde næsemanden. All right. En lang penis på længere den der. Prøv at se, hvordan dine bankbarter, de matcher din store næse der. Don't worry, it's gonna be easy to find. Det er mit trademark. De har samme længde sådan. Ja. Of course. Det er flot. Meget okay. Maskulin. Let's go. Så først skal vi sikre os, at Leos familie har sikkerhed først. Mm. Step nummer uno.